mig til at skrive boyband-historie i aften. Bro, du gør lille kvist nervøs. Jeg har det som om, jeg skal kaste op. Og svime, og så... Tisse i bukserne på en gang. Giv en hånd til Rosa! Stinker! Mit udsøgt mejslede hardrock vaskebræt, og jeg siger op! Kvist, vi er ikke en sink. Vi er gået fra at være boys to men, så nu er der kun One Direction for os at tage. Det er The Backstreets. Farvel. Vi ses snart. Kvist! Hvad? Nå, hej. Er alt okay? Du smiler og græder på samme tid. Det ser ud, som om det gør ondt i dit ansigt. Det gør ondt i mit ansigt. Lille Kvist! Jeg er John Dettid. Jeg er Kvists bror. Hvad? Au! Tidligere, bror. Drama! Popcorn booster! En bror og en ven, der aldrig kan forlade dig. Det er det stærkeste bånd i hele verden. Jeg vil give alt for en søskende at synge med. Se lige det tøj, I havde på. Dine jakker, halskæder, pukkerskaller, smoking i denimstof. Havde du afklaret spidser? Se nu der, hvor nuttet du var, jeg elsker det. Det var fashion. Tragisk. Kvist, vores bror blev holdt fanget i et diamantfængsel. Og der er kun én ting, der er kraftfuld nok til at splintre diamanter. Den perfekte familie, ham. Er det smart at have en baby ved rettet? Jeg har skaffet et midlertidigt kørekort. Hvem er myndig magt mandefjæs? Det interessante spørgsmål her. Er du en stikker? Hvem kommer der? Vi leder efter vores bror. Ej, hvor vildt! Hej, hej! Jeg hedder Viva! Det er helt fantastisk utroligt at møde andre trolde! Har du lige flettet mit hår? Det var så lidt. Det er så flot. Jeg elsker det! Er din far Kong Peppy? Ja. Poppy, jeg er din søster. Min hvad? Wow. Hallo? Er jeg den eneste, der ikke har en forsvunden søskende? Her får du en ny chance med dine brødre, Kvist. Lille K, måske en mindre blæ. Hvis den her blæ var mindre, ville ballerne falde. Jeg ved, du synes, det er farligt, og det er det måske, men det vil være det hele værd. Man gør alt for familien. You're all I ever wanted. Jeg fatter ikke, at det her virkelig sker! You're all I ever needed. Yeah. Ah! Ah! Vi kan stadig! Du vil stadigvæk et bandmedlem, hva'? Arrrr!